den her sæson. Hun har fået 10'eren. De har enormt stor tiltro til hende. Og jeg har i øvrigt enormt stor tiltro til, at det her det bliver en fantastisk fodboldkamp, som vi har fået sparket i gang i her på kvindeliga.live, den nye hjemmebane for Danmarks bedste kvindefodboldrække. Nordsjælland i vante røde trøje. Nu skal vi altså følge med i den anden vej for Anna Walter. Hun laver gode ting og sager. Han er også meget alene. Alligevel forsøger hun at diske op med noget på egen hånd, og det er et godt initiativ, hun viser. En fortjering, som vi ikke har set så meget til indtil nu. Garcia, gode kombinationer for HB Køge, så er der plads til kanadieren her indlægget ind. Og så ender det med selv. Det er kaptajnen, der sender den ind i Arnett. Men det skal ikke til noget for det her HB Køge-angreb, fordi det er rigtig godt sat sammen små kombinationer i omkring feltet. Jeg tænker, at der er blevet talt ind til, at der er skidt i øjnene nu. Vi skal fejle den her hjem. Og det kan være, der skal fightes defensivt her, en afslutning, som ikke bliver. Helt tæt kæmpende om guldet. Spørgsmålet er, om vi kan overgå det i den her sæson. Fortuna virker også rigtig godt kørende. Her skal vi se, om der kommer noget fra FC Nordsjælland, og det er der simpelthen. Jeg tror, vi får et selvmål mere. Det er Emilie Arskilds bortier, der kommer ind og afslutter med venstrebenet. Den tager en afretning og skyder fuld. Det her det er godt. Alma Ågaard, så der plads over venstre siden. Funk smider den ind, og så har vi Aske og Stoltier, der nærmest med lov løber bolden i mål. Meget, meget genial finte. Den håber, vi får muligheden for at gense. Vi skal se, om den kommer fra HB Køge. Det var en kæmpe chance til Sara Thyssen. Se, hvad de kan få ud af det her frispark. Den skal ligge godt nu fra kanadiske Chang. Og det gør den sådan set også her i det bagerste område. Hvem kommer der? En HB Køge-spiller, der er der. Snart, snart. Gjort nok alligevel, FC Nordsjælland. Vælger klogt bare at køre bolden ud ved hjørneflader. Og så slutter det her. Nordsjælland vinder med 2-1, men de måtte kæmpe hårdt for det, de danske mestre. En kamp, som vi bare må vende tilbage til og sige, fik betydning af et rødt.